velkommen til How To på Freak That. Det er vores nye dans. Selve sangen er fra Group One Crew. Der ligger et link nede i information til den fulde sang fra dem af. Og der er selvfølgelig også et link til vores dansetræningsudgave af den, hvor du kan høre bare kun den sammenklippede mixede udgave, som vi bruger. Og den er selvfølgelig den, vi danser til her lige om lidt. Og så gennemgår vi, og så danser vi til den igen. Og så må du selvfølgelig spole frem og tilbage her i videoen efter, hvad det er, du har brug for. Okay? Okay, det var hele den. Jeg lavede lidt en misser. Jeg lavede lidt en misser et eller andet sted derinde. Men lad os nu gå den igen. Okay, så den starter på, når de begynder sådan at synge sådan i rytmen. De siger først nogle ord, og den tager vi ikke. Og så kommer den. Let me see you dance, let me see you dance. Og så hopper vi bare. Hop. Og så vi starter med at glide til højre. Ud med armene. Venstre hånd foran ud forbi kroppen, og venstre fod ud forbi kroppen. Og så til venstre, og så til højre fod. Og venstre, venstre fod, højre, højre fod. Okay, det gør vi 4 gange. Bam. Og så kommer der trommeslag. Og der står det så her, og så siger den 1, 2, 3. Og det du egentlig bare gør, det er, at du sparker bare. Så du skal ikke tænke så meget på hoppet, bare spark, spark, spark. Vi kommer til at lave sparken flere gange i løbet af dansen. Og så armene kører bare ned, så ligesom pumper for hvert spark. Boom, boom, boom. Og på den sidste, boom, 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 der hopper vi over. Så den siger, på stedet hvor du står efter du landet, så kan du lige sige spark, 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 og så sætter du lige af og kommer herover. Ja, okay. Godt så. Herfra, så træder du lige ud forlæns, og så svinger du armene rundt, mens du samler fødderne, træder frem på venstre, og smider armene bag til den anden side. Det kommer vi også til at bruge igen. Så det første stykke kommer til at sige smid til siden, smid til siden, smid til siden, smid til siden. Den siger spark, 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 hop, ud, rundt, stå. Sammen. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sammen. Skruet på 7. Samler på 8. Godt så. Det er det allerførste intro. Så kommer det første del, første stykke. Nu siger jeg træd ud på højre og blokerer med højre arm. Træd ud på venstre arm. Sammen og træd fremad. Og sving tilbage. Og nu skal jeg lige
boom, boom, boom. Ja. Boom, og sving tilbage. Svinger du den over hovedet, så giver det lidt ekstra effekt. Så ser det godt ud. Og hvis du forstår, hvad jeg mener, så er det herfra, og så sådan der. Så, første del, første stykke. 1, 2, 3, sving rundt. Så står du her, så træder du frem bagefter, den siger 1, 2, 4, 5, 6, sving rundt på 7, 8, og så siger den frem, og det er så venstre ben og brystkasse, og armene ruller bagud. Den siger frem, frem, så det er til venstre, til højre. Når vi står ude på højre, fordi den kører frem, frem, og du bare lige ruller færdig, så vrider du kroppen, så du simpelthen bare vrider på stedet, hvor du står. Højre arm op foran, løfter venstre ben og højre arm op, højre hænger ned bagved, og så ned, og træk ind, og ned. Det kommer til at se sådan her ud. Op, bum, bum. Det bliver sådan en lille chaché. Så op, højre, venstre, højre. Og du kommer sådan ned, lige ned og lige ved at røre omkring jorden. Okay, så vi stod, vi ruller ned, og så ruller vi på venstre. Vi ruller på højre, vender os om, løfter, sætter i og ned. Herfra, så rejser vi os bare op og svinger højre arm, sådan ligesom, og holder den. Og så tager vi et chaché, lidt af det vi gjorde den anden vej, og den vej, og til højre igen, og samler ind. Og så siger den, lad mig sige det engelsk igen, eller trommeslagene, jeg kan faktisk ikke huske det. Der kører vi hurtigt med armene, og skritter, eller vi gør det hurtigt alle sammen. 2, så vi laver 2 små, hurtigt, hurtigt. Så drejer vi et step, og så siger vi hurtigt, hurtigt. Nu går jeg lige lidt frem igen, fordi jeg er tættere på spejl. Og så når vi kommer herop på 2 hurtigt, så laver vi langsom og en langsom. Og om ikke så længe, så laver vi det her i omvendt rækkefølge, så det er langsomt først, og så er vi hurtigt efter det næste stykke. Okay, så vi står her, drejer os op, løfter foden, går ned, sving, chaché og sving, chaché, sving, sammen, vent, og hurtigt, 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 langsom, langsom. Okay, jeg går lidt frem igen. Når vi så er landet på langsom, så smider vi os til siden, til højre. På 1, 2, 3 slår vi. Det er bare, mens vi får ud, venstre hånd over hovedet. Giv publikum, slå, 3, 4. Og så på 5, 6, så skal man sådan rulle, rulle. Og det kan til at gå hurtigt, men det er en fed effekt alligevel. Så man skal sådan vride i kroppen. Og lige nu, så kan du stå derhjemme og kigge ned i dig selv, og kigge hen på videoen, og så gå tilbage igen, og så se, om du ser lige så tosset ud, som jeg gør. Og hvis du gør det, så sidder det perfekt. Okay? Så vi slår op, og rulle, rulle, og ja, min overkrop, den er henover, og det er sådan et. Så armene kører, ligesom et fuldtog. Så nu gør vi det langsomt. Det er lidt svært at forklare, du må bare prøve at kopiere. Så, ja, den laver vi 2 af. Og lad være med at gå mok, hvis du ikke synes, du ser godt nok ud til at gøre det i forvejen, eller til at starte med. Det kræver lidt øvelse, og se så mærkeligt ud, som jeg gør. Okay, så 1, 2, og boom. Så står den der på 8, så den siger cirka 5, 6, 7, 8. Og så står den og slutter. Okay, hvis vi tager det hele forfra nu, så smider vi til siden, bum, siden, bum, siden, bum, siden, bum. Vi gik ned, spark, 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 sæt af, land, træd ud og sving, træd ud, sammen.
ud til siden, sammen, ud til siden, sammen, frem, sammen, sving rundt, stå. Skub ud på venstre, skub ud på højre, vrid, løft, ned, ned, sving, chaché, sving, chaché, sving, sammen, vent, og hurtigt, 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 langsomt, langsomt. Slide til højre, skyd op med venstre, og sammen igen, og gå mærkeligt til siden, og stå. Godt så. Herfra, så siger vi 1, 2, 3. Måden du gør det på, det er ved, at du bare boom, boom, boom. Banker foden i og drejer. Armene, de vrider. Så ligesom hver gang du banker i, så har du ligesom trukket op med din knytnæve. Den siger op, op, op. Og du kan se, min højre arm, den vrider også fra hver. Så vi står her på 8, og så siger vi 1, 2, 3, klap. Det kan jeg finde ud af. Efter klap, så laver vi det samme som på trommeslagene tidligere. 1. Okay. Ja, vi laver en af dem. Så siger 1, 2, 3, bum, bum, og hop over. Så der laver vi kun 1. Jeg glemmer titlen koreografi, så hvis du er ny herinde, må du undskylde. Så 1, 2, 3, klap. Bare et enkelt spark. Boom. Og spark ud. Yes. Og land herover. Ligesom vi gjorde efter det tredje spark i starten. Så du sætter af og lander. Og så tager du et skridt ud, ned med armene, og så vender dem op. Så du står på 8, efter det der, og ser mærkeligt ud. Og så siger du 1, 2, 3, klap, spark, sæt af, land, ned, op. Og med tællingerne, så siger det så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Godt så. Vi er næsten ved at være hen på 45 sekunder. Der er faktisk ikke ret lang tid til. Og så mangler vi kun de sidste 45 sekunder. Okay. Herfra, så ligger den her så ned, og den her den svinger over. Okay, så den boom, boom. Samtidig med at du gør det, så krydser du bag. Okay, så du står boom, ned på 7, 8, 1, 2. Okay, du har 1, 2 til, 1, 2. Yes. Herfra så vender du bare armene om, 3, 4. Det næste du gør, det er at du vender kroppen på 5, 6. Og så tager du armene ned af 5, 6. Okay? Det der egentlig sker, det er, at det kan godt være, at du synes, det virker kompliceret nu. Efter, når du skal dreje og gøre det der, jeg lige gør. Boom. Det egentlig bare er, det er, at du svinger armene en gang til. Du startede jo med at stå her, lagde den ned og sving den anden vej rundt. Boom. Samtidig med 1, 2, 3, 4. Og det næste vi gør på 5, 6, det er faktisk bare det her. 5, 6. Vi gør det bare mens vi drejer, og fordi vi gør det mens vi drejer, så tager vi lige en sidste ting med, så den ser sådan set bare sådan her ud. 5, 6. Så du står her på 3, 4, og så 5 over hovedet 6. Så det er den samme bevægelse. Bum. Den kører bare lige over hovedet, mens du drejer. Der får jeg lige give den lidt ekstra flair, fordi det ser mega godt ud, når jeg altid gør det. Okay. Så. Stod på 8. 1, 2, 3, 4. Drej rundt. Rolig. 5, 6. Og så står jeg sådan lidt mærkeligt med benene, og det er også helt i orden. Fordi på 5, 6, så siger vi på 7, der skal vi nå at pumpe ned og op. Og det er fordi, at imens du drejer, så kigger du ned. Her der kigger du ned, og så pumper du ned, og så kommer du op. Okay?
Så den siger 7, 8, så siger den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og så giver du 7. Så den gørs på og 7, og 7. Så vi bruger de her langsomme tællinger. 8, 1, 2, 3, 4, drej rundt på 5, 6 og 7, 8. Så vi står efter 7 og venter på 8, for vi lige har tid til at slappe af, inden at vi skal sige langsom, langsom, hurtig, hurtig. Det er hurtigt. Hurtig, hurtig. Sådan der. Og du tænker måske, det der modsat det du gjorde før, ja, men vi gør også 2 forskellige steder sammen, men jeg vil gerne lave det sammen, og du gør det modsat, bare for at se, om tilskueren derude opfatter det. Så, vi kommer rundt på 5, 6, og du står her i mærken, du trykker ned med armene og kigger op. Okay? Op. Ja, godt så. Godt så. Ja, så nåede vi faktisk så langsomt, langsomt, hurtigt, hurtigt. Okay, vi prøver det alt sammen fra toppen af, og det gør vi 5, 6, 7, 8. Let me see you dance. Okay? 6, 7, 8. Bam, bam, bam. Sæt af. Bam, bam, bam. Og så begynder han at synge det swagger. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hurtigt. 1, 2, 3, 4, langsomt 5, 6, 7, 8. Slag til siden. 1, 2, spark 3, 4, mærke 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Knap. Et spark, sæt af, land, ned, op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og langsomt, langsomt, hurtigt, hurtigt. Okay, så er vi faktisk halvvejs. Godt. Nu begynder det nok at blive lidt sværere. Måske. Ej, det er okay. Men snart så begynder det at gå rigtig hurtigt til gengæld. Ikke svært, bare hurtigt. Okay, herfra så siger den 1, 2 på højre arm. Du får resten lige landet tilbage på hurtigt. Hurtigt. Så siger den 1, 2, når man samler. 3, slår du ned. 4, så trækker du ind. Holder venstre under din højre albue. Og højre albue herinde. Så peger du ud. Og så drejer du den. Og det må gerne være så blød som muligt, men det går sindssygt hurtigt. Men du drejer den, og så siger du jo, jo, jo med en hånd. Bare 2 gange. Ikke jo, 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 jo. Peg, drej, jo, jo. Boom, boom. Okay, det tager vi lige forfra. Den siger træd, 1, 2. Boom, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2. Jeg kan godt være, at jeg nok gør det her nogle flere gange. Gør det. Jo, jo. Ej, vi gør det langsomt, fordi det går så hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg tror kun på koncentrationsmæssigt, når du gør det. Hvis du gør det flere gange, så det er i orden. Jeg er ikke altid så hurtig i hovedet, så jeg når højst sandsynligt til 1, 2. Okay. Nå, vi har sagt 1, 2. Så træder vi frem på højre. Efter vi har sagt jo, jo. Frem på højre. Hænderne op. Lidt ligesom de var der ved 7, hvor de landede på 7. Nå, hænderne op. Og frem på højre. Så løfter vi venstre og kører venstre arm ud. Så du står jo, jo, frem, ud. Og venstre hånd, hvis du kan huske det, i stedet for gå
du direkte ud, så lige glid den. Bum. Så træder venstre fod over højre. Så den går herfra, så trækker venstre lige med, og højre kører ned. Og så står du der. Og det går meget hurtigt.